Vende en side i dagbog for Kosovo. For første gang skal Steffen Jensen fra Fredericia ud på en opgave. Steffen og hans kammerater har været i Kosovo i 3 dage. Den tætteste kontakt, de har haft med Danmark, siden de rejste den 6. august, var da de skulle hjælpe 3 lastbilchauffører fra Vejle med at aflæsse mad og vand. Resten af tiden er gået med at opbygge lejren Olaf Rye. Steffen og 5 andre bor sammen i et oppusligt telt. Godmorgen. I dag er det onsdag den 11. i 8. Og vi har fået lavet vores telte, og vi har fået lavet vores senge. Og så ligger jeg her lige og koger lidt. Vi skal op her bag kl. 8 som sædvanligt. 10:08. Og der er lige 1,5 time til nu. Men ellers går vi hygge os stille og roligt ud. Vi har fået PMV'erne ned i lejren nu. Og vi er næsten klar til at køre som panserværn. Men PMV'erne går i stykker. Vi har 50% af at køre nu. Så vi kommer nok ikke ud at køre alligevel, ellers så kommer vi ud at køre, hvor vi så alle sammen bliver proppet ind i en PMV. Jeg har stadigvæk min egen KD. Det går nok. Efter appellen klargjorde vi til eskorte. Cheferne for den danske bataljon skulle komme på besøg her i Olaf Rye. Jeg klargjorde min GD. Det er en slags jeep. De andre skal køre i PMV, pansret mandskabsvogn. Hvad? Krav? Lamont? I lejren Camp Dannevirke ventede vi i 3 timer på de 2 oberster. Det var lidt surt, men vi havde tid til at se solformørkelsen. Hernede var den 90%. Der var også lige en, der tjekkede sin GPS. Det er en maskine, der kan beregne vores position. Så står der her. Positionen den er 447, 52,8. Vi har lige omkring 10 meters nøjagtighed. Aftensmaden var endnu en gang feltration, men vi fik lov til at købe 2 øl hver. Kolde øl, så vi sad og hyggede med et spil Risk. MH, ved damen derhjemme, at du har andre med? Nej. Den er helt gal. Ja. Og så uden tøj på. Det synes jeg er bizarre. Ja, men det er først selv der. Nej, han er besvimet! Han er besvimet! Han er besvimet! Nej! Dr. Jones, du må gøre det. Dr. Jones, det er kvinde. Hvorfor er der ikke nogen, der fortæller mig sådan noget? nok, pas i på! Man skal jo ikke punkes i. Nå, vi er i seng. Vi skal ud og køre igen i morgen. Nat. Der er endnu mange sider i Steffen Jensens dagbog. Vil du se mere, ja, så kan du følge med i lokalrapporten.